Dette er den dramatiske fortælling om tordenfuglen og tavlemesteren. John Nielsens verden var udstoppet fugle og smuk musik. Livet var hverdag. Jeg arbejder ude på H.C. Ørsted-værket som tavlemester. Altså, afløser. Tavlemesteren og tordenfuglen. Den kan jeg sgu godt lide. Da han mødte René Benick, blev livet voldsomt og virkeligt for ham. Så kom vi sgu heller ikke i Guinness rekordbog i dag. Jeg finder sgu snart en anden makker, ikke? Et stykke over til sidste uge, kan jeg da vel klare. Hvor René? Vi er da ikke sammen altid. Er han ikke sådan lidt smart? Ja, det der med petroleum uden moms. Så på socialen. Hvis jeg var selv på sygestuen, så gad jeg ikke handle med jer. Fed dag, du. Når de fattige fryser, sveder de rige. Der er 500 til citronen, resten skorer flammen. Bliver du aldrig trist af at se al den elendighed? Trist? Det er sgu da forretning. Nå, undskyld. Ja, de er en af Renés venner. Ja. Jeg er Renés far. Så hvad fanden er du ude på? Du står sgu da ihjel! Hvad fanden er de mennesker gjort dig? Jeg er sgu lidt nervøs for ham. Han virker så underlig. Nærmest en mishandler. Jeg har aldrig rigtig tænkt over sådan noget før. Du må se at vågne lidt op. Vandet er jo mere en fuglefløj. Hvad var det, du sagde, du ville gøre næste gang, han kom? Det er ikke altid, der er nogen, når man har brug for dem. Nu er jeg her. Ja, det er godt. John? John? Det gør noget skide ondt. Hvad fanden er det, du har lavet? Petroleum brænder sgu da ikke bare. Hvorfor græder petroleumsmanden? Isfugle er en film om skyld og skæbne. En film om kærlighed og ansvar. Isfugle er en film om et anderledes venskab. Lige nu.